Mit navn det er Mark Winter Larsen, og mit emne er ulykkelig ungdom, og min problemformulering lyder på: hvad er årsagen til, at Danmark både fremstår som et af verdens lykkeligste lande, men samtidig gør sig gældende i den offentlige debat som om ulykkelig ungdom? Ja, og mit redegørende underspørgsmål lyder på: hvad er statistikker og undersøgelser med til at vise om unges trivsel og mistrivsel i Danmark? Det spørgsmål kan besvares ved hjælp af statistik og undersøgelser fra blandt andet offentlige institutioner og forskningscentre, som dokumenterer, hvordan unges mentale helbred har udviklet sig over tid. Ifølge Statens Institut for Folkesundhed bilag 2 viser tal fra 2023, at 18,3% af den danske befolkning har lav mental trivsel. Og blandt unge kvinder er andelen oppe på hele 35%. Dette viser en tydelig kønsforskel, hvor unge kvinder oftere end unge mænd oplever problemer som stress, angst og andre symptomer. Desuden viser en undersøgelse fra Center for Ungdomsforskning, at mange unge føler sig presset i deres hverdag. Det er blandt andet tallet 44%, der indikerer, at næsten halvdelen af de unge oplever mistrivsel. Men som Ane Qvortrup påpeger i bilag 1, bygger tallet på en fortolkning, som medierne har lavet, ikke på forskernes egen analyse. Ifølge hende viste hendes egen undersøgelse af over 12.000 gymnasieelever, at det kun er ca. 2%, der har alvorlig mistrivsel. Også Noemi Katz-Nielsen forklarer, at hensigten med undersøgelsen var at vise nuancer i unges trivsel, ikke at næsten halvdelen har det dårligt og mistrives. Så har vi det diskuterende underspørgsmål, der lyder på: hvilke forklaringer giver samfundsdebatten på, at Danmark både scorer højt på lykke og samtidig oplever stigende mistrivsel? I samfundsdebatten er der uenighed om, hvordan det påvirker unges trivsel, at mistrivsel får så meget opmærksomhed. Nogle mener, at det gør det lettere at tale om, mens andre frygter, at det i sig selv skaber mere mistrivsel. I bilag 3 siger Lone Frank, at der er for meget fokus på, hvordan unge egentlig har det. Hun siger: det er et fokus opmærksomhed på mistrivsel, og på hele tiden at spørge børn og unge, hvordan har du det? Her mener hun, at denne konstante opmærksomhed kan føre til, at unge tror, de har det værre, end de egentlig har. Det kan forklares med Hartmut Rosas teori om acceleration. I det senmoderne samfund oplever mange, at alt går hurtigere, både uddannelse og sociale relationer og udviklingskrav. Når unge hele tiden skal tage stilling til deres trivsel, er det med til at skabe et ekstra pres i deres hverdag, der allerede er præget af fart og konkurrence. Også Alex Vanopslagh i bilag 4 kritiserer det samfundsmæssige pres. Han siger, at vi har indrettet et samfund, hvor man helst skal være perfekte hele tiden. Denne perfekthedskultur kan forklares med Giddens begreb om aftraditionalisering. Unge skal i dag selv skabe deres identitet uden faste normer og traditioner. Det er med til at give frihed, men også ansvar og usikkerhed. De unge står alene med opgaven om at definere, hvem de er, og det kan være med til at skabe stress og tvivl. Omvendt mener for eksempel Merete Nordentoft i bilag 3, at det er positivt, at der er kommet mere fokus på mistrivsel. Hun siger, at det nu er rimeligt at tale om, hvis man har det dårligt, og det hjælper unge til at søge hjælp. Det hænger sammen med Axel Honneths teori om anerkendelse, hvor det at blive set og lyttet til, især i den private og solidariske sfære, er med til at styrke unges selvværd og sociale tryghed. En konklusion på disse to underspørgsmål lyder på: statistikker fra Statens Institut for Folkesundhed viser, at 35% af unge kvinder har lav mental trivsel, mens Center for Ungdomsforskning viser, at 44% af unge føler sig presset. Samtidig peger forskere som Ane Qvortrup og Noemi Katz-Nielsen på, at tallene ofte bliver overfortolket, og at kun ca. 2% har alvorlig mistrivsel. I samfundsdebatten diskuteres det, om opmærksomhed på mistrivsel hjælper eller skader.
Nogle mener, det øger pres og usikkerhed, som forklares med teorier fra Hartmut Rosa og Gibbons, mens andre som Merete Nordentoft ser det som en fordel, fordi de gør det lettere at søge hjælp.